Altså, jeg kan jo sige det så meget, at når man spiller i nogle andre, på nogle andre tidspunkter, end man måske er vant til, så er det slet ikke dumt at spille en OL-finale kl. 11 om formiddagen. Fordi så er det en meget lang fest bagefter. Og når jeg tænker tilbage på den der dag, hvor vi spiller OL-finale, som faktisk er ude i 2 gange forlænget spilletid, og ender i straffekast konkurrence, før vi sådan ligesom får afgjort, at vi vinder over Sydkorea, så er klokken ikke mere end 11:45 om formiddagen, da vi ligesom kommer i omklædningsrummet. Og så kan jeg godt regne ud, så bliver det en meget lang fest. Så jeg husker bare, at Pytlik og jeg, vi har sat os i hovedet, hvis vi vinder den her finale, skal vi bare ud og have den der tatovering nu. Altså det vil sige lige efter omklædningsrummet. Så vi sætter os ind i en taxa, og vi ved godt, der er et eller andet kommercielt arrangement nede på havnen, vi skal ned og være en del af. Men vi er bare så insisterende på, at vi skal lige have lavet den der tatovering, før vi kommer på havnen. Så vi ender faktisk med at køre hele Athen rundt og besøge 5 forskellige tatovører i en taxa, som alle sammen har lukket. Fordi ja, det er søndag, og alt er ligesom helligdags lukket, så vi kan overhovedet ikke, vi er ved at banke en tatovør op på et tidspunkt, fordi vi bare skal have sat de der streger på vores arme. Men det lykkes os ikke, så vi må ligesom erkende, okay, den må vi vente med, til vi når Danmark. Og da vi så kommer ned i havnen og ligesom en del af det der formelle program og kommercielle del, så ender, sjovt nok, efter den her afslutningsceremoni og sådan noget, som også er på sidste dagen, så ender den der OL-fest jo med, at jeg husker bare sådan nogle billeder, hvor vi står med en masse forskellige, og der er nogle brasilianere, og der er altså alle mulige, jeg kan ikke huske navne, men jeg har set dem før i fjernsynet, og vi danser simpelthen bare sorba hele natten i vores lejlighed. Og jeg kan huske, at bryderne, de ender med, at vi laver nogle brydekampe på skift med de der Håkon-brødre. Og jeg når ikke engang at tælle til 2, så ligger en eller anden benlås altså midt om natten nede på et eller andet gulv og sådan noget. Så der er mange sjove oplevelser fra den her OL-fest, men det bedste minde er faktisk, det er også lidt mærkeligt, at vi bare fester så mange nationer på tværs og danser sorba hele natten. Det var virkelig sjovt.